forstå. Yes. Så prøv at køre den lidt ud. Du er simpelthen som det er naturligt, når du står normalt. Stil dig sådan. Naturligt, som du vil stå. Yes. Og så prøv at køre den lidt ud. Ja. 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 Prøv at stille lidt længere tid. Stå fast lidt længere tid med griberen ude. Kom frem.